Det er en chokerende oplevelse at stå som offer for vold. Det er det der spind, du så bliver lullet ind i, som er virkelig, virkelig dræbende. Fordi du bliver mere og mere handlingslammet. Men selv når dine grænser for længst er overskredet, er der en vej ud. Der er kun en, der kan ændre det, og det er en selv. Man kan ikke ændre nogen andre. Ønsker man en forandring, så må man selv gøre det. Det handler om at finde styrke, sige fra og bryde med volden. For dig selv og dine børns skyld. Man skal søge hjælp hos sin læge, hos politiet, hos hospitalet, hos dine venner, hos familie, hos alle. Og dem, der prøver at minimere det, dem skal man forlade og gå hen til nogle andre, der tager det mere alvorligt. Lige med det samme. Det kan slet ikke gøres nok. Den her film har samlet erfaringer fra 3 kvinder, der har taget turen fra kærlighed gennem vold og er kommet ud på den anden side. De har oplevet, at det er nødvendigt at tage ansvar for sig selv og sine nærmeste. Jeg var i forhold med min eksmand i næsten 12 år. Så det er længe. Det er rigtig længe. At bryde ud af et voldeligt forhold kan være svært. Især fordi problemet har fået lov til at vokse. Jeg har mærket forandringen i mig selv på den måde, at jeg indimellem har stoppet op og tænkt, hvad er det egentlig, jeg laver her? Og så har jeg alligevel fundet frem til det gode, og på en eller anden måde nok fået overbevist mig selv om, at jamen, tingene var jo også gode, og så slemt var det nok heller ikke. Og ja. Frygt er måske en af grundene til, at du sidder fast. Måske har du vendet dig til det, man ikke må vende sig til. Måske lader du dine børn overvære volden, fordi du måske ikke kan overskue konsekvenserne og tanken om en helt ny hverdag. Jeg søgte ikke hjælp, fordi jeg ville ikke vide, hvorfor jeg havde brug for hjælp, og jeg synes ikke, jeg havde brug for hjælp. Jeg var groet fast i fortvivlelse og magtesløshed og selvhad og ja, den slags ting. Hvis du allerede bliver efter de første slag, jamen, så skal du simpelthen lære det på en anden måde. Så skal du skal den voldsramte kvinde indse selv, at det her, det tager livet af hende. En eller anden dag, for det gør det fysisk eller psykisk. Men vold er aldrig acceptabelt. Det er ulovligt. Når en kvinde har erkendt sine grænser, er det vigtigt, at hun tager ansvar. Og der er udelukkende gode grunde til at komme videre og lægge volden bag sig. En af dem kan være af hensyn til dig selv og din egen fremtid. Det er den eneste måde at slippe ud, både af forholdet og den onde cirkel på. Der er overhovedet ingen anden mulighed for at få hjælp, uden at spilde alt for meget af sit liv, og uden fare for at blive... Altså, nogle af jer har jo endnu værre voldsmænd, end jeg har haft. De bliver jo slået ihjel, eller bliver nødt til at slå ham ihjel. Og er der børn i forholdet, er det endnu vigtigere at tage et ansvar og komme videre. Væk fra volden. Det hele har vel egentlig lært mig, at der er i bund og grund kun mig til at passe på mig og passe på mine piger. Så lang tid de ikke er større i hvert fald. At jeg skal lytte til mig selv. At jeg ikke må overtræde mine grænser. At man nok skal komme igennem sine store udfordringer, og man har styrken til det. Også mere, end man umiddelbart regner med. Min søn er jo 18 i dag, og han har virkelig set den. Altså han har set, hvordan det har påvirket hans mor, som jo før i tiden, før Christian kom ind i billedet, var hun jo huhej vilde dyr, og havde tjek på en masse ting, og undervisning, og ja, jeg skal komme efter dig. Men han så jo stille og roligt hans mor ryge mere og mere ned i sutsko og uden make-up, ikke? Og børn er jo absolut ikke dumme, så han har jo fornemmet, at ja. Jeg tænkte også på, hvis jeg lærer dem, at det er okay, at de får tæsk, så ender de måske i et forhold lige sådan på et tidspunkt.
Eller i hvert fald have en større tilbøjelighed til det måske. Fordi det er det, de har oplevet. Og det vil jeg for alt i verden ikke ønske for dem. Det kan være svært at tage ansvar, men også svært at fastholde beslutningen. Men det er helt afgørende, hvis man vil ud af volden. Det er absolut ikke nemt at tage en beslutning om at gå. Og det kan være endnu sværere end at blive. Men jeg vidste, der kun var en sikker vej, og det var nedad, hvis jeg blev. Og gik jeg, så kunne det både gå op og ned i og for sig. Jeg vidste ikke, hvad jeg kunne forvente bagefter. Men jeg var blevet så bevidst om mig selv efterhånden. Så det blev jeg nødt til at gøre, hvis jeg ville give mig selv og give mine piger et ordentligt liv. Altså, er der nogen, der har spurgt mig, hvordan jeg kunne holde fast i den beslutning, at jeg skulle forlade ham, når jeg nu havde været så forfærdelig længe om at tage den. Og jeg vil sige, at det er en del af mig. Når jeg beslutter mig for noget, så holder jeg ved. Det gjorde jeg jo også, da jeg besluttede, at jeg ville have ham. Og da jeg besluttede, at jeg ikke ville have ham mere, så ville jeg ikke engang se ham. Altså, jeg ville ikke have ham i nærheden af ham. Og jeg truede ham med polititilhold, ikke fordi jeg tror, han var jo alt for stor en fej hund til at turde vise sig. Men selvfølgelig holdt jeg ved min beslutning, som også fordi, tror jeg, at jeg mentalt havde forberedt mig på den i lang tid, uden at være klar over det altså. Det allerbedste råd til de kvinder, jeg kan give, det er simpelthen at søge den hjælp. Hvis de bare har en lille smule håb for sine børn og for sig selv, så skal de simpelthen komme afsted. Og de skal søge den hjælp, de kan få. Et krisecenter er en af mulighederne for hjælp. De er placeret over hele landet, og medarbejderne tager imod døgnet rundt. Man kan også ringe til hotline for voldsudsatte kvinder. Her får du vejledning. Der findes information om centrene på lokk.dk. Her finder du også gode råd og muligheder for hjælp. Det var rigtig, rigtig svært egentlig at sige, nu gør jeg det. Og jeg listede rundt og var enormt forsigtig, da jeg skulle have pakket mine ting og ud af huset, fordi han lå og sov den første gang, jeg tog afsted. Men et eller andet sted, da jeg så var kommet ud af huset og kørt afsted, jamen, så var jeg jo nærmest helt høj over, at jeg havde gjort det. Jeg havde taget skridtet, og jeg havde fundet mod til at sige fra. Det er vigtigt, at du gør som Louise. Pakker til dig selv og dine børn, og gør det, så voldsudøveren ikke opdager, hvad der er gang i. Du skal tænke på din og jeres sikkerhed. Tag dine egne og børnenes personlige papirer med, og pak ting, der kan gøre dig og børnene trygge i den første tid. Jamen det bedste råd, det er simpelthen at kaste dig i armene på dem, der kan hjælpe dig. Og så tage den derfra, for så skal du nok komme ud af det. Men det er simpelthen at overgive dig selv til nogle mennesker, der ved, hvad de har noget med at gøre. Det handler om at tage ansvar for sig selv og sine nærmeste. Jeg fik det ikke bare væsentligt bedre af, at han ikke var en del af mit liv mere. Jeg fik det simpelthen pragtfuldt. Og jeg har haft det godt siden. Altså sådan, som man nu har det som almindelig menneske, ikke? Altså op og ned, men rart og godt. Det var rigtig vigtigt at holde fast i det, jeg havde lært om mig selv. Og holde fast i mine grænser. Og ikke falde i igen. For det havde jeg da også lyst til nogle gange. For alt det gode, han havde. Men at holde fast i beslutningen, det var klart det sværeste, men også det vigtigste, man kan gøre. Der er hjælp at hente, og husk, det er der også for din mand. Han kan også bryde mønstret.